Jeg hedder Anders, og jeg er biologilærer og idrætslærer her på Hvidovre Gymnasium. Og jeg har undervist her i 12 år efterhånden. Og min dagligdag er lidt forskellig. Hvis det er idræt, så er der en del praktik forbundet med det, men det er der også lidt her i det eksperimentelle del af biologien. Så min dag indeholder tit både noget undervisning som tavlemæssigt her, men også undervisning nede i salen i gymnastik og undervisning inde i laboratoriet, hvor vi laver forsøg i biologi. I løbet af en dag har vi både noget gruppearbejde i klasserne, vi har også noget mere klassestyret undervisning herinde, hvor jeg står på tavlen og fortæller nogle ting og sager. Vi har også tit nogle forsøg, hvor jeg skal instruere eleverne, og så skal de selv prøve at lave forsøgene bagefter.